Nå, men jeg siger til ham der, Peter, bro, daf lige med det der, jeg gider ikke at lege din danske leg. Nu leger vi en leg, som vi leger der, hvor vi kommer fra. Så siger han, fint op. Så siger han, hvad skal vi lege? Vi leger tjesk. Ja. Sygt god til tjesk. Ja, du er sygt til tjesk. Men Peter var åbenbart lidt mærkelig, for han siger til mig, hvad tjesk? Hvad er det for en leg? Så bro, det ligger lidt i ord. Hvis du fanger mig, tjesker du mig. Hvis jeg fanger dig, tjesker jeg dig. Så siger han, det gider jeg ikke, det er voldeligt. Så får du tjesk. Så siger han, fint nok, så begynder han at stikke af. Dansker, de ved ikke, at det bedste forsvar er et angreb. Ja. I stikker af hele tiden. Så han løber sådan der, mig løber efter ham, og selvfølgelig fanger jeg ham sådan der. Så jeg tager færdig krav på ham sådan der, ikke også? Ja. Jeg skulle lige tjekke ham en ordentlig araberflad, du ved, spredte fingre det hele. Ja, ja. En syngende lussing, som en dansker vil have sagt det. Ja. Jeg skulle lige tjekke ham en ordentlig flad, så råber han, Helle! Men fuck er Helle, bro? Er der en pædagog, der hedder Helle? Hvad fuck snakker du om dig? Så siger han, nej, jeg står i Helle. Ja. Har du kravlet op i gøtten på Helle, dig? Så siger han, nej, den her del af skolegården, det er Helle. Her må man ikke slå. Nå, bro, han mener Helle. Ja, som om han står inde i en kirke eller en moské, sådan et helligt sted eller sådan noget. Jeg blev helt forvirret, vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Hvad gjorde han? Jeg tog ham bare ud af det der Helle, tjeskede ham udenfor. Nice.